Jeg er på vej ind på en af Danmarks dyreste restauranter for at få taget et billede til min Instagram, så det ligner, jeg er rig og berømt. It's okay. Like my new identity. Maria, hun er i fuld gang med at få taget billeder til sin nye fake Instagram-profil, Young Maria. Is that girl? For hvor mange følgere kan man skaffe på bare en måned ved kun at poste fake content? Ej, jeg er spændt. Nej, nogle af mine venner, men jeg er sådan en fashion-influencer. Ja, ej, tak skal du have. Det her, det er Marias nye fake Instagram-profil, Young Maria. Lige nu, ingen opslag, ingen følgere. Hverken den ene eller den anden vej. Det skal vi ændre på. Nu sker der noget. Nu sker der noget. Nej, hun kommer der. Okay, der kommer Maria. Nu er jeg spændt på at høre, hvordan dalen det er gået. Ej. Prøv at se, hun gør det der med håret. Det er fedt. I'm famous. Hej du. Hej. Altså, jeg kan jo se, at de første følgere, de er allerede begyndt at tage ind, så jeg ved ikke rigtigt, hvad du har lavet. Men jeg altså, der var en derinde, der spurgte, hvad min Instagram hed. Er det rigtigt? Ja. Må jeg se nogle billeder? Ja, vil du se? Ej, de er flotte. Ej, hvor er det fedt. Ej, det er så godt. Ja. Ej, hvor er de gode. Ja. Men Maria, der er jo rigtig mange profiler på nettet, som skaber udelukkende fake content for forfølgere. Ja. Du har fået nogle vilde outfits på, som vi skal ud og prøve at se, om ikke vi kan få taget nogle flotte billeder med dig rundt omkring. Og til sidst, Maria, så skal vi jo få en af verdens mest berømte sanger til at poste en video eller et billede med dig. Så du er meget modig. Ikke? Jo. YOLO. Okay, så nu har vi oprettet min fake Insta-profil, Young Maria. Over den næste måned vil vi se, om vi kan nå 3.000 følgere, kun med fake content. Så I kan se, hvor nemt det er at blive snydt. Post den af mig. Vi starter lige med nogle nedefra billeder. Ja da, ja tak, ja tak. Flot Young Mariah, ja tak. Du er den lækreste, du er den fedeste. Okay, vi går videre. Noget, der virkelig trender, det er, når man er autentisk og når man er naturlig. Ja. Så nu vil jeg faktisk gerne have noget, hvor du griner lidt naturligt. Okay. Grin med lyd på, med lyd på. Ej, det ligner faktisk ikke. Jeg synes, det er sjovt. Vi skal videre. Jeg vil gerne have noget luksus. Jeg vil gerne have noget lækkert. Der er en Gucci lige der. Ja. Stil dig foran den. Ekstra. Vil gerne død, men gør det casual, så det ikke bliver for opstillet. Godt. Hvad skal jeg? Det er sådan en her. Op med benene. Op med benene. Ej, jeg elsker det, jeg gør det nu. Ej, det er godt det her. Giv mig tieren. Ja tak, giv mig havfruen. Yes. Ej. Det er godt. Ja, det er godt. Det er godt. Men det bliver endnu vildere, fordi senere så skal vi jo have fat i ham. Den verdensberømte sanger. Men hvem er det? Harry Styles, mine damer og herrer. Men inden så skal vi altså lige få taget nogle rejsebilleder, Maria. Ej, hvad? Er det Harry Styles? Ægte. Ægte, du gør sådan her. Er det det? Young Maria-profilen stikker helt af på Instagram. Fake fashion, det virker. Og noget andet, vi håber, der virker, det er rejsebilleder. Hej, flokken. Jeg er kommet til Grækenland. Står her og kan legit plukke olivener fra træet. Men Inge, man kan godt se, at det ikke er et oliventræ. Marie, det er lige meget. Vi faker den. Det får dig til at se mega eksotisk ud. Det er så godt. Hvis man virkelig vil have opmærksomhed, så er det slet ikke nok med et land. Howdy, howdy! I'm in Texas! Ja, det er så godt. I'm in Texas! Du bliver nødt til at have hovedet endnu længere ned. Ja, sådan noget der. Ja da, det ser meget ægte ud. Det virker sygt godt med rejsebillederne. Vi er seriøst tæt på 1.000 følgere. Hej, flokken! Vi er kommet til Hawaii! Woo! Prøv at se! En skøn pakke i København bliver til Hawaii. Easy. Konnichiwa, bloggen. Jeg er kommet til Japan. Ej, jeg ligner faktisk en, der på ferie. Hvor mange er vi oppe på nu? Du har fået sindssygt mange følgere på bare at poste fake content. Wow. Det er meget imponerende. Ej, også lidt skræmmende. Sådan, de tror jo, jeg er eksotisk, rig, berømt, du ved, har været på ferie og sådan noget. Det er jo ikke helt i orden. Men det er et eksperiment. Det er et eksperiment. Det er rigtigt. Okay, rejsebillederne virkede sygt godt. Men dyr, de er også populære. Jeg er rejst hele vejen ned til regnskoven for at redde de stakkels isbjørn, der lider hver dag og undskyld. Og især hvis du kan redde dem og vise, at du er verdens bedste menneske, så bliver folk jo nødt til at følge mig. Så like og følg min Instagram. Så nu faker jeg, at jeg redder livet på en sød lille hundevalg. Det må bare få det til at stikke af. Og Inge, hun skal hjælpe mig. Begynd at græde op på skuespillet. Begynd at græde og kald på din hund. Hjælp! Åh, nej! Hjælp!
Drengen har mistet sin hund til vandet. Hvem kan hjælpe ham? Åh nej! Hvad er det, der er sket? Min hund er faldet i vandet. Åh nej, er det den derude? Ja. Nej. Hun gør det. Hun har din hund. Hun redder din hund. Nej. Yes! Er der nogen, der har et håndklæde? Havde du lige et tak, skal du have? Værsgo, jeg har reddet den. Hvad hedder du? Jeg hedder Young Maria. Du kan følge mig på Instagram. Tusind tak, Young Maria. Tak, Young Maria, fordi du reddede dagen. Men jeg skal altså videre. Jeg skal ud og redde nogle flere dyr. Okay. Men husk at følge mig og like mine ting. Hvor er det fantastisk. Din hund er reddet, altså. Den er fake. Nej, det er den ikke. Men skulle du ikke også tage hjem? Ud. Gør. Når videoen den bliver delt overalt, og folk de ser den flere steder, så kommer de til at tro, at videoen den er ægte, og det giver følgere. Det går vildt godt for videoen. Nu er Young Maria tæt på 2.500 følgere. Men vi skal jo nå 3.000, for at eksperimentet lykkes. Heldigvis har Inge jo lovet mig et shout-out fra kæmpestjernen Harry Styles. Og han er på vej lige nu. Jeg er sikker på, at vi når vores mål. Ah! Okay, kom Harry. Harry Styles kommer nu. Det er sidste mulighed for at skaffe dig flere følgere til din fake profil. Ja. Ja, han kommer nu hernede. Ej. Vi har taget det ældste trick i bogen i brug. Nu skal vi have et shout-out fra en kendt. Er du klar? Ja. Tæller vi ned. 3, 2, 1. Det er ikke se noget. Hvem er det? Jo, det er jo ikke den ægte Harry Styles. Okay, Inge. Okay. Ej, nu er det ødelagt. Men jeg tror, jeg har en idé. Jeg tror, vi kan fake det. Ligner det? Ja, det er godt. I'm a folks representative from the Kaiser Sky, yeah, went there. From NY to Cali, I was sent here. The Nero, Jim Rowe, bro, spent it. Coconut rum on the rocks with a lime. Manos to the sky, manos to the sky. Hej, Inge. Ved du godt, at vi har nået over 3.000 følgere? Vanvittigt! Er det ikke sindssygt? Ja, vi ses jo lige om lidt. Det gør vi. Ja. Er det ikke sindssygt? Det er lidt over grænsen, føler jeg. Men det er selvfølgelig for eksperimentets skyld. Ja, men det er også bare sådan ret uhyggeligt, at jeg jo på en eller anden måde har fået en falsk status. Men jeg har fået noget rigtig magt, som man i princippet kunne udnytte. Ja. Og det er også derfor, at vi faktisk sletter profilen nu. Sletter vi den? Vi sletter den. Nej! Det var for eksperimentets skyld. Alt det, jeg har bygget op, det var fake. Young Maria, adios. 3, 2, 1. Farvel, Young Maria. Bye.